أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I dag skal vi dykke ned i et helt særligt kapitel i Koranen, nemlig det 3. kapitel, Surah Al-Imran. Det er opkaldt efter en enkelt familie, Imrans familie. Men hvorfor? Hvorfor er netop deres historie så vigtig? Det er det, vi skal finde ud af nu. Jeg tænkte lige over det. Hvad gør en families historie så afgørende for en hellig tekst, at et helt kapitel bliver opkaldt efter dem? Det er jo et ret vildt udgangspunkt. Og det er netop det spørgsmål, der ligesom låser døren op til alle de dybe lektioner og de ret utrolige fortællinger, som gemmer sig i det her kapitel. Okay, for at gribe det hele an, så har vi delt det op i 5 dele. Først ser vi på selve fundamentet, altså det uforanderlige ord. Så zoomer vi ind på Imrans familie. Derefter kigger vi på de mirakler og budskaber, der kommer ud af deres historie. Så ser vi på et kald til fælles grund, og vi slutter af med nogle ret stærke lektioner i standhaftighed. Godt, lad os komme i gang. Før vi overhovedet kan kaste os over historierne, så er vi nødt til at forstå, hvordan teksten selv guider os til at læse den. Det hele starter med selve fundamentet, ideen om det guddommelige ord. Det er faktisk ret fascinerende, for kapitlet giver os ligesom en brugsanvisning til sig selv. Den fortæller os, at der er 2 slags vers. For det første er der muhkamat-versene. Tænk på dem som klippefaste og helt klare i deres betydning, de er fundamentet. Og så er der mutashabihat-versene, som er mere allegoriske, mere poetiske. De har flere lag og er åbne for fortolkning. Så budskabet her i starten er ret klart. Hold dig til fundamentet. Start med de klare, utvetydige principper. Det er der, den primære vejledning findes, før man eventuelt dykker ned i de mere symbolske dele. Okay, med den her brugsanvisning i baghovedet, er vi klar til at vende os mod selve kernen i kapitlet, Imrans familie. Nu skal vi se, hvorfor netop de er så vigtige, og her har vi dem så, den udvalgte slægt. Det hele starter med Imran, som er overhovedet for en meget from familie. Fra hans slægt kommer Maria, eller Maryam, som bliver udvalgt frem for alle andre kvinder. Og selvfølgelig Helles søn, profeten Jesus eller Isa. Det er den her slægtslinje, der er nøglen til alt det, der skal ske. Og det, der er så utrolig smukt her, er, at denne her episke, guddommelige fortælling ikke starter med en konge eller en kriger. Nej, den starter med noget helt nært og personligt. En mors bøn. En dybfølt bøn fra Imrans hustru for det barn, hun bærer i sit skød. Og her har vi selve bønnen, ord for ord. Det er et utroligt stærkt øjeblik. For det her helt personlige løfte, det her løfte om at dedikere sit barn til Gud, det bliver startskuddet. Det sætter gang i en hel kæde af mirakuløse begivenheder. Da barnet så bliver født, viser det sig at være en pige. Hun får navnet Maria, og hun bliver placeret under profeten Zakarias varetægt i templet. Og han, Zakarias, han bliver den første, der oplever de guddommelige tegn, der omgiver hende, lige fra hun er helt lille. Og netop denne her, helt særlige, hellige opvækst, den er optakten til nogle af de mest utrolige mirakler, som vi overhovedet hører om. Okay, nu bliver det virkelig interessant. For teksten giver os 2 parallelle historier, 2 mirakuløse bebudelser, som spejler hinanden. På den ene side har vi Zakarias og hans kone. Han er en gammel mand, hun kan ikke få børn, men de bliver lovet en søn, Johannes. På den anden side har vi Maria, en jomfru, der bliver lovet en søn, Jesus. Begge historier er et kæmpe tegn på Guds almagt, at intet er umuligt for ham. Marias reaktion er jo fuldstændig forståelig. Hvordan kan jeg få et barn, når ingen mand har rørt mig? Og englens svar, det er selve kernen i kapitlet. Sådan er Allah. Han skaber, hvad han vil. Når han beslutter noget, siger han bare vær, og så er det. Det her understreger jo det helt centrale tema. Guddommelig vilje står over alle naturlove, vi kender. Og det er en virkelig vigtig pointe. Miraklerne er ikke bare for showets skyld. De er ikke trylleri. De har et helt specifikt formål. De fungerer som tegn, som beviser, der skal validere Jesus profetiske budskab, at kalde folk tilbage til at tilbede den ene sande Gud. Og prøv lige at se, hvad det er for nogle mirakler, der bliver nemt. At forme en fugl af ler og puste liv i den. At helbrede en, der er født blind eller en spedalsk. At bringe de døde tilbage til livet.
Hvert eneste af de her mirakler, som han udfører med Guds tilladelse, er et fuldstændig overvældende tegn. Et tegn til hans folk, hvis bare de vil tro. Som er udgangspunkt i denne her historie, som jo er en del af en fælles profetisk arv, så skifter kapitlet gear. Nu kommer der en utrolig stærk og direkte invitation til enhed. Og det her vers, det er et absolut nøglepunkt i suren. Her taler teksten direkte til skriftens folk, altså jøder og kristne, og inviterer dem til at mødes på et fælles grundlag, at finde enhed i det, de har til fælles. Men hvad er det så for et fælles ord? Hvad er det for et fælles grundlag? Jo, teksten er helt specifik. Det er 3 ting. At vi kun tilbeder Gud, at vi ikke sætter nogen eller noget ved siden af ham, og at vi ikke gør hinanden til herre i stedet for Gud. Altså ren monoteisme. Det er jo selve hjertet i de abrahamitiske religioner. Okay, her til sidst i kapitlet, så bevæger vi os fra de store fortællinger til noget meget praktisk. Nu får vi en tidløs vejledning i, hvordan man som fællesskab lever et liv i tro, især når det er svært. Fokus er nu helt klart på fællesskabet. Og budskabet er simpelt, men kraftfuldt. Hold fast i rebet sammen. Undgå splittelse for enhver pris. For enhed er selve grundlaget for både åndelig styrke og for at lykkes som samfund. Og så bliver det endnu mere konkret. Kapitlet tegner et billede af, hvad det vil sige at være from. Det handler om helt konkrete handlinger og karaktertræk. For det første gavnlighed, både når man har meget og lidt. For det andet selvbeherskelse at kunne styre sin vrede. For det tredje tilgivelse. Og for det fjerde ydmyghed at søge tilgivelse, når man selv laver fejl. Det her er jo opskriften på både et godt menneske og et sundt samfund. Og så, som en afsluttende, kraftfuld opsummering, kommer den her opfordring, en påmindelse til de troende om at være udholdende, tålmodige og standhaftige. Og at frygte Gud. For det er den kombination, der er nøglen til at opnå succes i sidste ende. Så fra en enkelt families dybe tro og hengivenhed til et universelt kald om at finde fælles fodfæste. Budskabet i Sur eller Imran er virkelig mangefacetteret, og det efterlader os jo med et ret relevant spørgsmål at tænke over, hvordan kan de her ældgamle lektioner om tro, om tålmodighed og om enhed egentlig tale ind i vores verden i dag? Velkommen til. I dag skal vi tage fat på et af de mest centrale og narrative kapitler i Koranen. Ja. Det 3. kapitel, Sur al-Imran. Kilden, vi har foran os, er en fuld recitation, så vi får teksten, som den er tænkt til at blive hørt, altså i sin mundtlige form. Præcis. Og vores mission er at grave lidt ned i de store fortællinger og de teologiske principper, der definerer kapitlet. Navnet Imrans familie, det signalerer jo allerede, at vi skal helt tæt på. Ja, helt tæt på nogle af de mest kendte profetiske slægter, og kapitlet spiller altså ikke tiden. Nej, det åbner med at fastslå selve grundlaget for troen. Guds absolute enhed, han er den evigt levende, den selvbestående. Men næsten lige efter introducerer teksten noget ret afgørende. Okay. Ja, noget, der er afgørende for, hvordan man overhovedet skal forstå resten af den. En slags indbygget brugsanvisning. At teksten selv ligesom advarer dig om, at den kan være svær at afkode. Hvordan fungerer den her vejledning så? Den deler versene op i 2 kategorier. Først er der de muhkamat. Muhkamat, okay. De beskrives som bogens fundament. De er fuldstændig klare, entydige og altså direkte i deres budskab. Helt lige til. Præcis. Og så er der den anden kategori, de mutashabihat. De er flertydige, symbolske eller, ja, allegoriske. Okay, så er der en klar kerne, og så en mere poetisk, flertydig skal, kan man sige. Men hvorfor overhovedet have de her flertydige vers? Det inviterer jo næsten til fejlfortolkning. Det er præcis den risiko, teksten selv peger på. Den advarer om, at de, der har en afvigelse i deres hjerter, vil kaste sig over netop de vers for at så tvivl. For at fremme deres egen dagsorden. Der gør teksten levende. Den kræver en form for intellektuel ydmyghed af læseren. At man anerkender, man ikke kan forstå alt. Præcis. At man anerkender, at den fulde, dybere mening i sidste ende kun er kendt af Gud. Man skal holde sig til det klare fundament, og så nærme sig resten med forsigtighed. Det er en interessant balance. En opfordring til at stole på det, der er klart, og så samtidig acceptere et element af mysterie. Okay, med den vejledning i baghovedet, hvor fører teksten os så hen? Den fører os direkte ind i kapitlets hjerte,
Fortællingen om Imrans familie. Det starter med Imrans hustru. Hun træder frem med en meget intens og personlig bøn. Ja, Hun vier sit ufødte barn fuldstændigt og ubetinget til Guds tjeneste. og så sker der noget uventet, da hun føder, ikke? Jo, for hun føder en pige, Mariam, altså Maria, og hun udbryder næsten undskyldende, at en dreng er ikke som en pige. Måske fordi tempeltjeneste var forbeholdt mænd på det tidspunkt. Sandsynligvis. Men hun vakler ikke i sit løfte. Hun giver sin datter navnet Mariam og beder Gud om at beskytte hende. Mariam bliver så overdraget til templet og vokser op under profeten Zakarias varetægt. Og det her tingene begynder at blive overnaturlige. Helt bestemt. Hver gang Zakaria træder ind i hendes private kammer, så finder han hende med mad og forsyninger, som ikke burde være der. Som frugt uden for sæsonen og den slags. Lige præcis. Og da han spørger hende, hvor det kommer fra, svarer hun simpelthen, det er fra Gud. Gud giver til hvem han vil, uden beregning. Wow. Så han ser det her lille uforklarlige mirakel, og det genstarter fuldstændig hans egen opfattelse af, hvad der er muligt. Præcis. Det tænder et håb i den gamle profet. Selvom han er gammel, og hans kone er gold, ser han Guds generøsitet over for Mariam og tænker, at intet er umuligt. Så han beder. Han beder på stedet til Gud om et retskaffent barn. Og mens han står i bøn, kommer englene og bebuder fødslen af hans søn Jahja. Johannes døberen. Johannes døberen, ja. Som skal komme for at bekræfte et ord fra Gud. Og det ord fra Gud viser sig jo så at være det næste i rækken. Teksten bygger det så smukt op, så den ene umulige fødsel forbereder os på den næste, endnu mere umulige. Det er en perfekt dramaturgisk optrapning, for nu vender englene sig mod Mariam selv. Okay. De overbringer budskabet om, at Gud har udvalgt hende, renset hende og hævet hende over alle andre kvinder. Og så kommer bebudelsen. Hun skal føde en søn, Messias, Isa, Mariams søn. Hendes reaktion er jo så logisk, men herre, hvordan kan jeg få en søn, når ingen mand har rørt mig? Man kan næsten høre hendes undren. Ja, og det er nu rigtig undren, ikke en tvivl. Men svaret, hun får, handler netop ikke om mekanismer eller biologi. Nej, det er rent guddommelig magt. Lige præcis. Englen svarer, sådan er det, og lader skaber, hvad han vil. Når han beslutter en sag, siger han blot til den, vær, og den er. Det er den ultimative kreative handling. Det afviser fuldstændig behovet for en menneskelig forklaring. Pointen er selve viljesakten. Netop. Og for at understrege Isas særlige status, opremser kapitlet de mirakler, han vil udføre. Men altid med en vigtig tilføjelse. Altid. Der understreges, at det er med Guds tilladelse. Han vil forme en fugl af ler og puste liv i den, helbrede de blindfødte og de spedalske, og endda genopvække de døde. Alt sammen som tegn for menneskeheden. Men tegn for hvem? Man fornemmer, at teksten ikke bare fortæller historierne i et vakuum. De bliver brugt som argumenter i en større samtale. Det er et helt centralt spørgsmål. For kapitlet er i en vedvarende, direkte dialog med dem, de kalder bogens folk. Altså jøder og kristne. Ja. Men det interessante er, at dialogen ikke kun er en korrektion eller en polemik. Det er også en invitation. En slags håndrækning. En invitation til hvad? Hvad er det for en fælles grund, den forsøger at etablere? Den opfordrer dem til at samles om et fælles ord. Og dette ord defineres krystalklart. At ingen skal tilbedes undtagen den ene sande Gud, og at man ikke skal sætte noget ved hans side. Ren monoteisme. En radikal og kompromisløs monoteisme, som teksten anser for at være den oprindelige kerne i alles tro. Så det er et forsøg på at skrælle århundreders teologiske udvikling og fortolkninger væk, for at finde tilbage til en fælles oprindelig kerne. Præcis. Og for at cementere det argument, bringer teksten profeten Ibrahim, altså Abraham, på banen. Okay, hvordan bruges han i argumentet? Argumentet er, at Ibrahim er den ultimative rollemodel for den her rene tro. Teksten påpeger det logiske i, at han hverken kunne være jøde eller kristen. Fordi Toranen og evangeliet først kom længe efter hans tid. Lige præcis. Det vil være en anakronisme. Okay, så hvad var han så ifølge denne tekst? Han beskrives som en hanif-muslim. Hanif, det betyder en, der instinktivt vender sig mod den ene Gud. Og muslim betyder slet og ret en, der underkaster sig Guds vilje. Så en oprigtig overgivet monotist.
Netop. Teksten bruger ham til at positionere islam ikke som en ny religion, men som en genoprettelse af den universelle, tidløse tro, som alle profeter kom med. Okay, det giver mening. Så efter at have etableret den her teologiske og historiske ramme, hvordan bliver det så omsat til konkrete anvisninger for det muslimske fællesskab? Her skifter kapitlet gear og bliver meget, meget praktisk. En af de stærkeste opfordringer handler om enhed. Ja, den berømte passage. At holde fast ved alles reb, alle sammen, og være ikke splittede. Teksten minder fællesskabet om, hvordan de engang var fjender, men Gud forenede deres hjerter. Det er en direkte ordre om at prioritere sammenhold. Man fornemmer også, at opfordringen kommer i en tid med store udfordringer. Der er en tone af modgang og krise i teksten. Ja, meget tydeligt. Mange historikere forbinder de her passager om tålmodighed og standsaftighed med efterdønningerne af et stort militært nederlag. Okay. Så når teksten taler om prøvelser og lover guddommelig støtte endda i form af tusindvis af usynlige engle i kamp, så er det ikke bare fromme formaninger. Det er en form for krisepsykologi. Det skal genopbygge moralen. Lige præcis. Genopbygge tilliden i et fællesskab, der er blevet rystet. Og det er ikke kun det åndelige og militære. Teksten går også ned i det helt jordnære, økonomien. Absolut. Her finder vi et af de mest markante økonomiske principper i Koranen. Et krystalklart forbud mod riba, som typisk oversættes til over- eller renter. Jamen det er mere end bare en regel. Det er et opgør med en hel måde at anskue rigdom på. Hvordan det? Hvad er den dybere filosofi bag det forbud? Forbuddet beskriver riba som en praksis, hvor man fortærer andres ejendom og lader sin egen formue vokse passivt, altså uden arbejde. Okay, så penge skaber bare flere penge for dem, der har dem i forvejen. Præcis. Og i stedet tvinger teksten til en aktiv og cirkulær model. Rigdom skal være i bevægelse, den skal cirkulere gennem gavmildighed, velgørenhed, støtte til fællesskabet, både i gode og dårlige tider. Det er jo en social vision, der er bygget direkte ind i den økonomiske lovgivning. Fuldstændig. Det er designet til at modvirke gældsspiraler og ekstrem ulighed, og det suppleres med opfordringer til at beherske sin vrede og tilgive andre. Og det hele kulminerer i den her sætning. Gud elsker dem, der gør godt. Den etiske opførsel er uløseligt forbundet med den økonomiske. Der er et punkt, du nævnte tidligere, som elegant forbinder de store profetfortællinger. En slags teologisk nøgle, der låser argumentet op. Ja, det er et retorisk mestergreb. Teksten forudser, at nogen vil have svært ved at acceptere den mirakuløse fødsel af Isa uden en far. Ja, selvfølgelig. Så den drager en direkte parallel. Sandelig for Gud er ligheden med Isa som ligheden med Adam. Jeg forstår. Argumentet handler ikke om at sammenligne deres status, men om at illustrere Guds skaberkrafts rækkevidde. Præcis. Hvis man kan acceptere det oprindelige endnu større mirakel, skabelsen af Adam fra støv, uden hverken far eller mor, hvorfor så stejle over skabelsen af Isa fra en mor alene? Lige præcis. Det er et argument baseret på skala. Det bruger en universelt accepteret sandhed til at normalisere en mere kontroversiel sandhed. Det fjerner den teologiske anstødssten. Det er smart. Så vi har bevæget os fra tekstens egen brugsanvisning gennem de her episke fortællinger til den skarpe dialog med andre religioner og helt konkrete regler. Det er et enormt spænd. Mærkelsesværdigt, hvordan kapitlet vælger at slutte. Det ender ikke med lov, forbud eller endda historier. Det runder af med en dyb, næsten meditativ opfordring til personlig refleksion. En opfordring til at se udad, forstår jeg. Præcis. De sidste vers beskriver dem med forstand som dem, der er bevidste om Gud i alle situationer. Stående, siddende, liggende. Men deres tro er ikke kun en indre tilstand. Nej. De er aktivt engageret i at observere og reflektere over skabelsen af himlene og jorden. Teksten siger, at i skabelsen og i den konstante veksling mellem nat og dag, der er der tegn. Tegn for dem, der tænker. Præcis. Så tro er ikke bare noget, der foregår inde i hovedet eller mellem linjerne i en bog. Det er en aktiv, observerende praksis. At kigge på stjernerne eller bare bemærke solopgangen bliver en form for intellektuel tilbedelse. Det er en ret smuk tanke. Det er det. Det er en opfordring til at finde beviserne for Gud, ikke kun i åbenbaringen, men i selve virkeligheden. Det forbinder det spirituelle med det empiriske. Ja, det mystiske med det observerbare. Lige netop. Deres observation af kosmos får den til at udbryde: Vor Herre, du har ikke skabt dette forgæves. Erkendelsen af design og orden fører direkte til en dybere erkendelse af skaberen. Så her er en afsluttende tanke til dig.
Kilden opfordrer dig ikke kun til at læse og tro, men til aktivt at bruge dine sanser og dit intellekt til at observere verden. Nøglen ligger ikke kun i bogen, men også i kosmos. Spørgsmålet er så, hvordan kan det at se på universets enorme orden, eller bare det simple daglige skifte mellem lys og mørke, ændre dit perspektiv på de tekster, du læser og de sandheder, du søger? Velkommen til. I dag skal vi tage fat på et af de mest centrale og narrative kapitler i Koranen. Ja. Det 3. kapitel, Surah al-Imran. Kilden, vi har foran os, er en fuld recitation, så vi får teksten, som den er tænkt til at blive hørt, altså i sin mundtlige form. Præcis. Og vores mission er at grave lidt ned i de store fortællinger og de teologiske principper, der definerer kapitlet. Navnet Imrans familie, det signalerer jo allerede, at vi skal helt tæt på. Ja, helt tæt på nogle af de mest kendte profetiske slægter, og kapitlet spiller altså ikke tiden. Nej, det åbner med at fastslå selve grundlaget for troen. Guds absolute enhed, han er den evigt levende, den selvbestående. Men næsten lige efter introducerer teksten noget ret afgørende. Okay. Ja, noget, der er afgørende for, hvordan man overhovedet skal forstå resten af den. En slags indbygget brugsanvisning. At teksten selv ligesom advarer dig om, at den kan være svær at afkode. Hvordan fungerer den her vejledning så? Den deler versene op i 2 kategorier. Først er der de muhkamat. Muhkamat, okay. De beskrives som bogens fundament. De er fuldstændig klare, entydige og altså direkte i deres budskab. Helt lige til. Præcis. Og så er der den anden kategori, de mutashabihat. De er flertydige, symbolske eller, ja, allegoriske. Okay, så er der en klar kerne, og så en mere poetisk flertydig skal, kan man sige. Men hvorfor overhovedet have de her flertydige vers? Det inviterer jo næsten til fejlfortolkning. Det er præcis den risiko, teksten selv peger på. Den advarer om, at de, der har en afvigelse i deres hjerter, vil kaste sig over netop de vers for at så tvivl. For at fremme deres egen dagsorden. Der gør teksten levende. Den kræver en form for intellektuel ydmyghed af læseren. At man anerkender, man ikke kan forstå alt. Præcis. At man anerkender, at den fulde, dybere mening i sidste ende kun er kendt af Gud. Man skal holde sig til det klare fundament, og så nærme sig resten med forsigtighed. Det er en interessant balance. En opfordring til at stole på det, der er klart, og så samtidig acceptere et element af mysterie. Okay, med den vejledning i baghovedet, hvor fører teksten os så hen? Den føres direkte ind i kapitlets hjerte, fortællingen om Imrans familie. Det starter med Imrans hustru. Hun træder frem med en meget intens og personlig bøn. Ja. Hun vier sit ufødte barn fuldstændigt og ubetinget til Guds tjeneste. Og så sker der noget uventet, da hun føder, ikke? Jo, for hun føder en pige, Mariam, altså Maria, og hun udbryder næsten undskyldende, at en dreng er ikke som en pige. Måske fordi tempeltjeneste var forbeholdt mænd på det tidspunkt? Sandsynligvis. Men hun vakler ikke i sit løfte. Hun giver sin datter navnet Mariam og beder Gud om at beskytte hende. Mariam bliver så overdraget til templet og vokser op under profeten Zakarias varetægt. Og det her tingene begynder at blive overnaturlige. Helt bestemt. Hver gang Zakaria træder ind i hendes private kammer, så finder han hende med mad og forsyninger, som ikke burde være der. Som frugt uden for sæsonen og den slags. Lige præcis. Og da han spørger hende, hvor det kommer fra, svarer hun simpelthen, det er fra Gud. Gud giver til hvem han vil, uden beregning. Wow. Så han ser det her lille uforklarlige mirakel, og det genstarter fuldstændig hans egen opfattelse af, hvad der er muligt. Præcis. Det tænder et håb i den gamle profet. Selvom han er gammel, og hans kone er gold, ser han Guds generøsitet over for Mariam og tænker, at intet er umuligt. Så han beder. Han beder på stedet til Gud om et retskaffent barn. Og mens han står i bøn, kommer englene og bebuder fødslen af hans søn Yahya. Johannes døberen. Johannes døberen, ja. Som skal komme for at bekræfte et ord fra Gud. Og det ord fra Gud viser sig jo så at være det næste i rækken. Teksten bygger det så smukt op, så den ene umulige fødsel forbereder os på den næste, endnu mere umulige. Det er en perfekt dramaturgisk optrapning, for nu vender englene sig mod Mariam selv. Okay. De overbringer budskabet om, at Gud har udvalgt hende, renset hende og hævet hende over alle andre kvinder. Og så kommer bebudelsen. Hun skal føde en søn, Messias, Isa, Mariams søn. Hendes reaktion er jo så logisk,
Min herre, hvordan kan jeg få en søn, når ingen mand har rørt mig? Man kan næsten høre hendes undren. Ja, og det er nu rigtig undren, ikke en tvivl. Men svaret, hun får, handler netop ikke om mekanismer eller biologi. Nej, det er rent guddommelig magt. Lige præcis. Englen svarer, sådan er det, og lader skaber, hvad han vil. Når han beslutter en sag, siger han blot til den, vær, og den er. Det er den ultimative kreative handling. Det afviser fuldstændig behovet for en menneskelig forklaring. Pointen er selve viljesakten. Netop. Og for at understrege Isers særlige status, opremser kapitlet de mirakler, han vil udføre. Men altid med en vigtig tilføjelse. Altid. Der understreges, at det er med Guds tilladelse. Han vil forme en fugl af ler og puste liv i den, helbrede de blindfødte og de spedalske, og endda genopvække de døde. Alt sammen som tegn for menneskeheden. Men tegn for hvem? Man fornemmer, at teksten ikke bare fortæller historierne i et vakuum. De bliver brugt som argumenter i en større samtale. Det er et helt centralt spørgsmål. For kapitlet er i en vedvarende, direkte dialog med dem, de kalder bogens folk. Altså jøder og kristne. Ja. Men det interessante er, at dialogen ikke kun er en korrektion eller en polemik. Det er også en invitation. En slags håndrækning. En invitation til hvad? Hvad er det for en fælles grund, den forsøger at etablere? Den opfordrer dem til at samles om et fælles ord. Og dette ord defineres krystalklart. At ingen skal tilbedes undtagen den ene sande Gud, og at man ikke skal sætte noget ved hans side. Ren monoteisme. En radikal og kompromisløs monoteisme, som teksten anser for at være den oprindelige kerne i alles tro. Så det er et forsøg på at skrælle århundreders teologiske udvikling og fortolkninger væk, for at finde tilbage til en fælles oprindelig kerne. Præcis. Og for at cementere det argument, bringer teksten profeten Ibrahim, altså Abraham, på banen. Okay, hvordan bruges han i argumentet? Argumentet er, at Ibrahim er den ultimative rollemodel for den her rene tro. Teksten påpeger det logiske i, at han hverken kunne være jøde eller kristen. Fordi Toranen og evangeliet først kom længe efter hans tid. Lige præcis. Det vil være en anakronisme. Okay, så hvad var han så ifølge denne tekst? Han beskrives som en hanif-muslim. Hanif, det betyder en, der instinktivt vender sig mod den ene Gud. Og muslim betyder slet og ret en, der underkaster sig Guds vilje. Så en oprigtig overgivet monotist. Netop. Teksten bruger ham til at positionere islam ikke som en ny religion, men som en genoprettelse af den universelle, tidløse tro, som alle profeter kom med. Okay, det giver mening. Så efter at have etableret den her teologiske og historiske ramme, hvordan bliver det så omsat til konkrete anvisninger for det muslimske fællesskab? Her skifter kapitlet gear og bliver meget, meget praktisk. En af de stærkeste opfordringer handler om enhed. Ja, den berømte passage. Og holde fast ved Allahs reb alle sammen og være ikke splittede. Teksten minder fællesskabet om, hvordan de engang var fjender, men Gud forenede deres hjerter. Det er en direkte ordre om at prioritere sammenhold. Man fornemmer også, at opfordringen kommer i en tid med store udfordringer. Der er en tone af modgang og krise i teksten. Ja, meget tydeligt. Mange historikere forbinder de her passager om tålmodighed og standsaftighed med efterdønningerne af et stort militært nederlag. Okay. Så når teksten taler om prøvelser og lover guddommelig støtte endda i form af tusindvis af usynlige engle i kamp, så er det ikke bare fromme formaninger. Det er en form for krisepsykologi. Det skal genopbygge moralen. Lige præcis. Genopbygge tilliden i et fællesskab, der er blevet rystet. Og det er ikke kun det åndelige og militære. Teksten går også ned i det helt jordnære, økonomien. Absolut. Her finder vi et af de mest markante økonomiske principper i Koranen. Et krystalklart forbud mod riba, som typisk oversættes til over- eller renter. Jamen det er mere end bare en regel. Det er et opgør med en hel måde at anskue rigdom på. Hvordan det? Hvad er den dybere filosofi bag det forbud? Forbuddet beskriver riba som en praksis, hvor man fortærer andres ejendom og lader sin egen formue vokse passivt, altså uden arbejde. Okay, så penge skaber bare flere penge for dem, der har dem i forvejen. Præcis. Og i stedet tvinger teksten til en aktiv og cirkulær model. Rigdom skal være i bevægelse, den skal cirkulere gennem gavmildighed, velgørenhed, støtte til fællesskabet, både i gode og dårlige tider. Det er jo en social vision, der er bygget direkte ind i den økonomiske lovgivning.
Fuldstændig. Det er designet til at modvirke gældsspiraler og ekstrem ulighed, og det suppleres med opfordringer til at beherske sin vrede og tilgive andre. Og det hele kulminerer i den her sætning. Gud elsker dem, der gør godt. Den etiske opførsel er uløseligt forbundet med den økonomiske. Der er et punkt, du nævnte tidligere, som elegant forbinder de store profetfortællinger. En slags teologisk nøgle, der låser argumentet op. Ja, det er et retorisk mestergreb. Teksten forudser, at nogen vil have svært ved at acceptere den mirakuløse fødsel af Isa uden en far. Ja, selvfølgelig. Så den drager en direkte parallel. Sandelig for Gud er ligheden med Isa som ligheden med Adam. Jeg forstår. Argumentet handler ikke om at sammenligne deres status, men om at illustrere Guds skaberkrafts rækkevidde. Præcis. Hvis man kan acceptere det oprindelige endnu større mirakel, skabelsen af Adam fra støv, uden hverken far eller mor, hvorfor så stejle over skabelsen af Isa fra en mor alene? Lige præcis. Det er et argument baseret på skala. Det bruger en universelt accepteret sandhed til at normalisere en mere kontroversiel sandhed. Det fjerner den teologiske anstødssten. Det er smart. Så vi har bevæget os fra tekstens egen brugsanvisning gennem de her episke fortællinger til den skarpe dialog med andre religioner og helt konkrete regler. Det er et enormt spænd. Mærkelsesværdigt, hvordan kapitlet vælger at slutte. Det ender ikke med lov, forbud eller endda historier. Det runder af med en dyb, næsten meditativ opfordring til personlig refleksion. En opfordring til at se udad, forstår jeg. Præcis. De sidste vers beskriver dem med forstand som dem, der er bevidste om Gud i alle situationer. Stående, siddende, liggende. Men deres tro er ikke kun en indre tilstand. Nej. De er aktivt engageret i at observere og reflektere over skabelsen af himlene og jorden. Teksten siger, at i skabelsen og i den konstante veksling mellem nat og dag, der er der tegn. Tegn for dem, der tænker. Præcis. Så tro er ikke bare noget, der foregår inde i hovedet eller mellem linjerne i en bog. Det er en aktiv, observerende praksis. At kigge på stjernerne eller bare bemærke solopgangen bliver en form for intellektuel tilbedelse. Det er en ret smuk tanke. Det er det. Det er en opfordring til at finde beviserne for Gud, ikke kun i åbenbaringen, men i selve virkeligheden. Det forbinder det spirituelle med det empiriske. Ja, det mystiske med det observerbare. Lige netop. Deres observation af kosmos får den til at udbryde: Vor Herre, du har ikke skabt dette forgæves. Erkendelsen af design og orden fører direkte til en dybere erkendelse af skaberen. Så her er en afsluttende tanke til dig. Kilden opfordrer dig ikke kun til at læse og tro, men til aktivt at bruge dine sanser og dit intellekt til at observere verden. Nøglen ligger ikke kun i bogen, men også i kosmos. Spørgsmålet er så: hvordan kan det at se på universets enorme orden, eller bare det simple daglige skifte mellem lys og mørke, ændre dit perspektiv på de tekster, du læser og de sandheder, du søger? Vi har fået en YouTube-video ind i dag, en hurtig recitation af Sura al-Imran. Selve recitationen er virkelig stærk og klar, men videoen som helhed har et potentiale, der ikke helt bliver udnyttet. Vi skal se på, hvordan vi kan løfte den fra at være en god lydfil på YouTube til at blive en, uundværlig videooplevelse. Lad os starte med det helt grundlæggende. Tempoet. Ja, for tempoet og på en måde både videoens største styrke og dens største begrænsning. Okay. Titlen siger jo hurtig recitation, og den leverer præcis det. Det er perfekt for den niche, der bruger den til repetition eller memorering. De får, hvad de kommer efter. Lige præcis. Men her opstår udfordringen jo så. Den hastighed, der er en kæmpe fordel for den ene gruppe, den bliver en uigennemtrængelig mur for flere andre. Præcis. Jeg tænker på dem, der er nye i Koranen, eller som måske gerne vil lære lige præcis denne sura. For dem vil det høje tempo føles, overvældende. Det samme gælder vel for dem, der søger en mere meditativ, rolig stund. Netop. De klikker ind, hører hastigheden og klikker ud igen efter 10 sekunder. Det er et tabt publikum. Og for YouTube-algoritmen er det jo et rigtig dårligt signal. Det signalerer, at videoen ikke leverer det, folk forventer. Okay. Man ekskluderer utilsigtet en ret stor del af sit potentielle publikum. Og det er ærgerligt, for kvaliteten af selve recitationen er jo høj. Ja, den er rigtig god. Så spørgsmålet er ikke, om man skal lave videoen langsommere, for det vil jo skuffe den eksisterende kernegruppe. Nej, selvfølgelig. Spørgsmålet er, hvordan man kan servere de andre grupper, uden at gå på kompromis. En oplagt tanke er jo at lave en ny video. En langsommere version. Men er der ikke en risiko for, at man kannibaliserer sin egen kanal? Jo.
At man splitter sit publikum og måske forvirrer algoritmen. Det er en rigtig god og vigtig pointe, for det er en fælde, mange falder i. Men hvis man gør det strategisk, så sker det modsatte. Okay. I stedet for at se det som 2 konkurrerende videoer, skal man se det som et lille økosystem. Den hurtige video er for eksperten, den langsomme for begynderen, eller den søgende. Ved at producere en ledsagende video i en rolig, melodisk tartilstil, og så linke tydeligt til den i beskrivelsen som en fastgjort kommentar og som et slutkort, skaber man en service. Man siger ligesom, jeg forstår jeres forskellige behov. Præcis. Og jeg har en løsning til jer begge. Algoritmen belønner faktisk kanaler, der formår at holde seerne inden for deres eget univers. Hver gang en seer klikker fra den hurtige til den langsomme video, forlænges deres session på kanalen. Så det handler om at bygge en destination, ikke bare en enkelt video. Det kan jeg godt se. Og det leder mig til næste tanke. Hvis man har flere versioner, hvordan organiserer man det så brugeren ikke bliver forvirret? Lige præcis. Og her kommer playlister ind i billedet. Det er en af de mest underudnyttede funktioner på YouTube. Virkelig? Ja, i stedet for bare at have en lang liste af uploads, kan man kuratere oplevelser. Forestil dig en playliste, der hedder hurtig repetition og memorering. Ja. Og en anden, der hedder meditativ fordybling og ro. Og måske en tredje, lær at recitere, vers for vers. Aha, så kanalen bliver en struktureret ressource. Netop. Den er ikke længere bare en samling af recitationer. Det signalerer professionalisme og en dyb forståelse for målgruppens forskellige situationer. De flytter jo fokus fra blot at være en creator til at være en curator. Jeg kan også forestille mig, hvordan det vil påvirke seerens adfærd. Hvis man finder en video, man kan lide, og ser, at den er en del af en playliste, der passer præcis til ens behov, ja, så er sandsynligheden for, at man ser den næste jo markant hårdere. Helt sikkert. Og der er en sidste ting, man kan gøre selv inden for den eksisterende hurtige video. Okay. YouTubes kapitelfunktion. Den bruges ofte bare til at markere start og slut, men den kan bruges langt mere kreativt. Hvordan? Tænk på Sura al-Imran. Den er jo fyldt med vigtige passager. Hvad hvis man indsatte kapitelmarkører ved nøglepunkter som historien om Zakaria, bebudelsen til Maryam eller dialogen ved Badr? Og navngav dem? Ja, selvfølgelig. Selv i en hurtig recitation giver det lytteren et visuelt anker, en mulighed for med et enkelt klik at genhøre et specifikt, meningsfuldt afsnit. Det tilføjer et lag af navigation og studieværdi, som ellers går tabt. Det er en fantastisk idé. Det forvandler jo en lineær lytteoplevelse til en interaktiv ressource. Okay, så vi har styr på, hvordan vi kan guide brugeren og give dem bedre værktøjer. Men når de så er i oplevelsen, hvad møder de så? Lige nu er det primært lyd. Man glemmer næsten, at man er på YouTube, som jo er et visuelt medie. Det bringer os til vores næste punkt. Den visuelle og kontekstuelle berigelse. Helt rigtigt. Problemet er, at videoen i sin nuværende form i praksis konkurrerer med rene lydplatforme som Spotify. Men den er på en visuel platform. Ja. Hvis indholdet kun er lyd med et statisk billede, udnytter man slet ikke mediets potentiale. For øjet er der intet at holde fast i. Og så mister man opmærksomheden. Præcis. Videoen bliver en passiv baggrundslyd i stedet for en aktiv, engagerende sektion. Men er der ikke en fare for, at man ved at tilføje for meget visuel støj, fjerner fokus fra kernen, altså den spirituelle oplevelse af recitationen? Absolut. Balancen er altafgørende. Formålet er ikke at distrahere, men at skabe resonans. Okay. At det visuelle understøtter og forstærker det auditive. Så man skal undgå generisk stock footage af skyer eller vandfald. Det er meningsløst. Ja, det virker dovent. Præcis. Forestil dig i stedet en diskret, smuk, slow-motion video af en kalligraf, hvis hånd elegant former de selvsamme vers, der bliver reciteret. Det vil være smukt. Eller rolige cinematiske droneoptagelser af landskaber, der tematisk passer. Majestatiske bjerge, når der tales om Guds skabelse. Det visuelle skal være poetisk og respektfuldt. Det vil løfte produktionsværdien markant. Det handler altså om at vælge billeder, der har en symbolsk forbindelse til teksten. Hvad med det mere informative lag? Hvordan tilføjer man kontekst, uden at det bliver en forelæsning? En af de mest effektive metoder er at have en synkroniseret oversættelse på skærmen. Ikke som en klodset rulletekst, men som elegant designet undertekster. Og her er den store gevinst jo, at man via YouTubes indbyggede funktion kan tilbyde flere sprog. Ved at tilføje engelsk, tysk, fransk, urdu, ja, så åbner man pludselig videoen for et globalt publikum. Folk, der elsker lyden af recitationen, men også tørster efter at forstå betydningen. Lige præcis.
Det øger ikke kun rækkevidden, men også videoens værdi som et pædagogisk værktøj. Ja, og det vil også have en kæmpe effekt på videoens synlighed i søgninger. Hvis underteksterne er på engelsk, dukker videoen jo pludselig op, når folk i USA søger på Surah Al-Imran Translation. Netop. Det er en teknisk detalje med enorm strategisk betydning, og hvis man vil tage det et skridt videre, kan man tilføje diskrete, kontekstuelle pop-ups. Okay, hvordan? Ikke lange afhandlinger, men små, elegante tekstbokse i bunden af skærmen, der giver en aha-oplevelse. Når recitationen når versene om Imrans familie, Mariam og Isa, kunne en boks kort forklare den interreligiøse betydning. Her understreges Mariams ophøjede status. Noget i den stil. Præcis. En central figur i både islam og kristendom. Det afbryder ikke lytningen, men beriger den. Det forvandler en passiv lytter til en aktiv, lærende deltager. Det er en stærk idé, fordi det fungerer som en appetitvækker. En lille boks kan give seeren lyst til at finde en anden video på kanalen, der måske går i dybden med netop det emne. Ja, det binder hele økosystemtanken sammen. Perfekt. Og det leder os videre til det sidste punkt. Hvordan får man overhovedet folk til at klikke på videoen til at starte med? Det handler om positionering, titel og beskrivelse. Netop, for alt det, vi har talt om, er jo ligegyldigt, hvis ingen finder videoen. Den nuværende titel, Surah Al-Imran Full Fast Recitation, er funktionel. Den er ærlig, den er præcis. Men den er også helt generisk. Fuldstændig. Udfordringen er, at den ikke kommunikerer formålet bag det hurtige tempo. Den kæmper for at skille sig ud i et hav af hundredvis af videoer med næsten identiske titler. Den svarer på hvad, men ikke hvorfor eller for hvem. Perfekt sagt. Den appellerer til dem, der allerede ved præcis, hvad de leder efter, men den gør intet for at fange nysgerrigheden hos den, der udforsker. Jeg forstår. Den er for passiv i sin markedsføring. Den venter på at blive fundet, i stedet for aktivt at række ud. Så hvordan gør man den mere appellerende? Man skal genoverveje titlen og beskrivelsen, så de fremhæver en unik vinkel, der taler direkte til lytterens intention. En meget konkret tilgang er en formålsdrevet titel. Okay, giv et eksempel. I stedet for den generiske titel kunne man prøve Surah Al-Imran, komplet gennemgangsrecitation, hurtigt tempo til memorering og repetition. Så specificerer titlen med det samme, hvem videoen er for. Præcis. Den studerende, der terper, og hvorfor tempoet er højt. Enhver tvivl er fjernet. Den, der leder efter dette, vil føle, at videoen er skræddersyet til dem. Og så stiger klikretten for den målgruppe. Det er interessant ved at være mere specifik, når man breder ud. Det lyder som et paradoks. Det er det. Men man kunne jo også forestille sig en anden vinkel. En følelsesdrevet titel. Noget i stil med daglig spirituel energi, hurtig gennemlytning af Surah Al-Imran. Lige præcis. Det er et godt eksempel. Eller mærk kraften i Surah Al-Ila. En uafbrudt energisk recitation. Det appellerer til en helt anden type lytter. Måske en, der søger motivation. Netop her er tempoet ikke længere bare en praktisk funktion. Det er en del af den følelsesmæssige oplevelse. Det ændrer hele indramningen af videoen fra at være et værktøj til at være en oplevelse. Det minder mig om, da jeg skulle finde en guided meditation. Jeg søgte ikke bare på 10 minutters meditation. Jeg søgte på meditation mod stress før et møde. Intentionen er alt. Det er præcis det samme princip. Man skal ind i hovedet på lytteren. Hvad så med beskrivelsen? Den bliver ofte overset. Beskrivelsen er en gylden mulighed for at skabe en personlig forbindelse. Og det er jo næsten kriminelt, hvor sjældent den udnyttes. Ja. I stedet for en generisk opsummering af suraen, så tal direkte til lytterens situation. Man kunne indlede med, er du på vej til arbejde og har brug for en effektiv måde at repetere Surah Al-Imran på? Denne recitation er designet præcis til dig. Ja. Eller brug denne uafbrudte recitation som en hurtig spirituel nulstilling midt i en travl hverdag. Det skaber en øjeblikkelig forbindelse. Det viser, at skaberen har tænkt over lytterens liv og kontekst. Det bygger loyalitet. Og får videoen til at føles som et personligt gave, ikke bare endnu et stykke indhold. Godt, lad os samle trådene. De 3 centrale forslag er altså: for det første, at udvide målgruppen ved at skabe et økosystem af indhold med forskellige tempo og organisere det i playlister. For det andet, at berige selve oplevelsen, altså bruge meningsfulde visuelle elementer og tilføje kontekst via oversættelser og diskrete pop-ups. Ja, udnyt YouTubes potentiale fuldt ud.
Og for det tredje at finjustere positioneringen ved at skrive formåls- og følelsesdrevne titler og beskrivelser, der taler direkte til lytterens behov. Præcis. Grundlaget, selve recitationen, er solidt. Disse justeringer handler om at bygge en stærkere og mere gennemtænkt bro til lytteren. At gå fra at publicere indhold til at designe en oplevelse. Lige præcis. Når man gør det, maksimerer man ikke kun videoens rækkevidde, men man bygger også et loyalt fællesskab omkring kanalen. Det er en fremragende analyse. Vi ser virkelig frem til at se, hvordan de her idéer kan blive implementeret. Send endelig den opdaterede version ind til os igen, når du har haft mulighed for at arbejde med forslagene.